Jeg er i Nordirak, og jeg er på vej ud for at besøge en af de flygtningelejre, som vi sammen med vores partnere arbejder i her. Og i den lejr, vi er i lige nu, der bor der altså op mod 30.000 mennesker, som er flygtet fra krigen her i området. Mange af dem, der bor herude, er yazidier, der er kommet hertil over de seneste år, men der er også et lille antal muslimer her. Lige nu går vi og venter på, at der altså kan komme mange flere flygtninge, for med slaget mod Mosul, der ligger ikke så langt herfra, der kan der komme 100.000 mennesker på flugt fra den krig, der foregår. Det er ikke sikkert, at de kan rummes her, derfor er vi i gang med at etablere en lejr ikke så langt herfra, hvor der skal være plads til 40.000 mennesker. Og når de har fået noget så basalt som tag over hovedet og mad i de her lejre, så prøver vi at forsyne dem med for eksempel vand og sanitet og hjælpe med at holde stederne rene. Og så eventuelt også at få bearbejdet de traumer, de må have, for det er der stor risiko for, at de har med det, de har gennemgået.